over 2 agurker. Og den plante fra agurkgartneren. Den her peberfrue, der er ikke nogen peber endnu, men den her har, hvis man lige kan se dem deroppe. Og så er der tomaterne. Op der. De er nået op i en lille meters højde. Og den der røde tomater. Ganske få dage. Og mine chiliplanter. Den her er der også nogle fotos på, hvis man kan se dem. Den her har også 2, 3, 4 stykker. Og her er der citrontræerne. Og så lige sådan et pull-on-plader. Og der er nogle vedløber her.